åndssvage frø, du skal ikke få lov til at få brug af det her. Nej, kom væk med de der ring. Det er for dumt. Nej! Stop! Lad ham være i grædelykken. Hold din mund, åndssvage prinsesse. Børn! Børn, I må hjælpe mig med at redde prinsessen. De skal hoppe. Hjælp mig med at hoppe alle børn op og stå. Op og stå, børn. Det er godt, børn. Hop også de voksne, kan I så komme op. Nemlig, det er godt. Ja, børn, hop, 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 hop. Ja, nu virker det. Nu virker det. Juhu, nu virker det. Det går. Ja. Sådan. Ja. Du er væk med dig, Lykken, og lev dit liv et andet sted. Prinsesse, jeg elsker dig, og jeg vil gerne bo her i skoven med dig for altid. Prins, jeg elsker også dig.